nogle gange, så er der venstrefløjen, så kommer der sådan nogle underlige historier frem, for eksempel, om en, øh, i middelalderen, så kunne sådan en bund have meget mere fritid og sådan noget. Jamen, hvad kan du bruge det til, hvis der ikke er noget lys? Jamen, hej øh, alle sammen. I dag, der sidder jeg her sammen med Stefan Slyk Madsen. Du er uddannelsesleder på Cepos, og vi har indbudt dig til en samtale omkring udviklingen i danskernes private økonomi, og måske mm. endda lidt bredere private økonomi mm. i det hele taget, og velstandsudvikling og hvordan man egentlig oplever det som privatperson. Øhm, den samtale glæder jeg mig rigtig meget til, men vil du ikke lige starte med at introducere dig selv og fortælle lidt om, hvad du laver til dagligt, og måske også lidt din rejse dertil? Jo, så det kunne være spændende. Jamen tak fordi jeg måtte komme. Det er super godt. Jeg synes, det er en virkelig fedt koncept til en podcast, og jeg er glad for at må være med. Øhm, ikke mindst fordi det jeg rigtig meget laver, det er, at jeg har med mange unge mennesker at gøre. Jeg kører vores akademi i øh, Men endnu vigtigere måske, øh, så holder vi omkring 100 gymnasieforedrag om året. Og jeg oplever, at unge mennesker tager rigtig mange ting for givet. Og det tror jeg, man skal passe lidt på med. Så min baggrund er, at jeg er, jeg er PhD i økonomi, og har forsket og skrevet rigtig meget om dansk kapitalisme, og, og hvad det betyder i Danmark, og er meget sådan fascineret af den del af det. Og så har jeg også en, en, en fortid af erhvervslivet, så jeg har også lavet ud i, ud i virkeligheden. Jeg er ikke kun siddet og mig. Spændende. Jamen det er også altså godt at have fingrene lidt nede i materien, også når man så skal fortælle om, hvordan verden egentlig virkelig ser ud bagefter. Men det leder mig jo sådan set egentlig bare til starting pointet her. Hvordan har danskernes private økonomi udviklet sig? Hvad er status, og hvor kommer vi fra? Hvad kan man sige om det? Jamen, der er jo der er jo mange måder at angribe det på. Så hvis man skal starte med, hvis vi lige sådan zoomer ud i verden en gang. jeg ved godt, du sagde dansk, men lad os lige zoome ud i verden en gang. Ja. så har jeg sådan en graf, som hvis jeg skal alle depriver og nedtryk, så kigger jeg på den, og så bliver jeg så glad. Og det er en graf, der viser, hvor mange mennesker der er på jorden, og hvor mange fattige der er. Og den graf viser, at vi har aldrig været flere mennesker på jorden. Øhm, og det er en god ting. Vi kan stadig være mange flere, så vi skal ikke bekymre os over at vi er mange mennesker, men det er en god ting som udgangspunkt vi er mange, for så er der mange man kan møde, man kan forelske sig i, man kan starte virksomheder med, man kan spille skak med, man kan gøre alle de her ting med. Og det aller dejligste ved den graf, det er at øh, vi har aldrig været så få fattige. Og det er ikke procent, det er antal. Der har aldrig været så få fattige på jorden. Og det er helt unikt, fordi så zoomer lidt længere ind på Danmark. For bare kan hun... vi måske lige anholde den ja, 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 pointe ja, ja, bare for, for ja, ja, ja. super spændende ting der. Ja. Fordi når man gør det op så tror jeg, at tallet er cirka 600 millioner mennesker, som der lever under den her definerede ja. fattigdomsgrænse. Ja, er det 2 dollar og 15 cent, eller 2,45 ja, cent om ja. dagen, eller ja. sådan noget? Yes. Ja, vi lever selvfølgelig på noget højere niveau i Danmark, men det er den officielle fattigdomsgrænse, og den har man ligesom holdt ved i en periode, men man har faktisk justeret den op i en periode, mm. også for en håndfuld år siden, eller sådan noget, og stadigvæk lykkes det at komme under det. Præcis. Og der er jo en meget, mens vi indtaler den her, har der jo lige for et par uger siden været en meget stor debat om, den årlige udgivelse fra Oxfam, ja, ja. som jo kommer med en meget mere pessimistisk udlægning af det her, hvor de nærmest prøver, i min optik i hvert fald, at vride datasættene så hårdt de kan, for at finde det narrativ, de selv gør, at det skulle se så skidt ud som overhovedet muligt. Men vi havde et hop opad i fattigdom igen for nylig, og det var, da man egentlig lukkede verdenssamfundet ned med coronanedlukningerne. Så kom der flere fattige, økonomien bremsede simpelthen, vækst og velstand gik i stå. Mm. Udvikling af det. Og så kom vi tilbage på sporet igen, og nu er vi så faldet yderligere fra det punkt. Ja. Øh, og en grund til, at det går meget hårdt ud over fattigdom, når man lukker ned, det er jo fordi, at fattigdom ser ikke nødvendigvis pænt ud. Det er derfor mange i middelklassen ikke kan lide at se på det. Øh, der var den her tv2-serie med Corona Camping, for eksempel. Ikke? Mm. Øh, middelklassen leder til over den idé af, at hvis folk bare levede og så ud som dem, så ville folk være meget bedre stillet. Og det er også til dels rigtigt, fordi det, det, de lever jo til meget fornuftigt. Men, øh, men vi kan ikke lige at se på fattigdom, fordi fattigdom er grimt, og fattigdom er, øh, er tit noget med, at man finder en masse løsninger. Øh, man hoster sig lidt igennem nogle ting og sådan noget, og, og så har man jo ikke, ikke lige råd til et spisebord så sidder man på plastikmøbler i stuen og sådan nogle ting. Men så har man til råd til et stort tv, og det synes man var vigtigere, ikke? Mm. Øhm, og når man så lukker landet hårdt ned, eller andre lande ned for den sags skyld, så er det svært at hoste sig gennem livet helt grundlæggende, og så rammer det meget, meget hårdt. Helt grundlæggende. Ja. Og, og det er jo ikke fordi, det er meget vigtigt at understrege, jeg har intet imod fattige mennesker. Jeg synes at hverken fattige eller rige mennesker er bedre eller nogen andre. Men det er bare sådan, at de økonomiske konsekvenser af det. Hvis du har mange penge, har du også mange muligheder. Hvis du ikke har så mange penge, har du få muligheder. Så hvis mulighederne er begrænset, så rammer det dig bare hårdere. Ja. En, en, en underliggende del af det der er jo selvfølgelig også udskiftningen i de mennesker, som der falder i kategorien fattig. Altså mm. det er jo ikke nødvendigvis, i hvert fald i dansk kontekst, er der er ret stor udskiftning. Øh, studerende vil typisk falde i sådan en kategori, det er jo periodevis i ens liv, hvor man så ja. ikke har en stor indsigt, indtil man begynder at oparbejde en med de evner, man tilegner sig under sin uddannelse. Øh, på verdensplan ved man egentlig noget om det? Kan man sige noget om, at øh, selv i Kenya kunne det jo godt være, at middelklassen var skiftet helt ud hen over en 10-årig periode eller sådan noget ja. med, nogle andre? Jeg ved ikke, om det er sådan, ja. men er det sådan? Ja, altså det er jo meget vigtigt at forstå, at både når vi taler i toppen og bunden af indkomstfordelingen, så er det ikke nødvendigvis de samme mennesker. Altså det er jo klart, at kirkefamilien og familien nok i, i mange generationer at være i toppen i Danmark, men, men hvis vi ser over sådan på top 1% bare i Danmark, så skal jeg nok komme til Kenya efterfølgende. Ja. Øhm, det regner med, at du lige ved. Ja. <laughs> så, øh, så er det jo sådan cirka, jeg tror, at jeg tallene er, sidst vi lavede opgørelsen, omkring øh, lidt under halvdelen, der stadig er top 1% efter fem år. Ikke? Og det samme også med fattigdom. De fleste mennesker rykker videre, dels fordi, at dem, der har den relativt største indkomstramdel, er altid folk med den relativt laveste indkomst, ikke? de får mest ud af, når teknologi bliver bedre osv., men også fordi man, som du selv siger, rykker sig helt grundlæggende. Øhm, og, og det samme sker også i Kenya og andre steder. Og, og hvis vi kigger på sådan et lidt tosset tal som Gini, og jeg synes, det er lidt skørt, ikke? men globalt er Gini jo faldende. Ikke? Øhm, og, og det siger selv sådan en som Piketty, så bliver det jo ikke mere rødt. Øh, så er det rigtigt, at den stiger i Danmark, men den stiger fra et meget lavt niveau til et meget lavt niveau. Og den Gini, vi taler om i Danmark, det er jo, det er jo målet på et år. Og som du også siger i dit spørgsmål, så synes jeg, det er et rigtig god kommentar så giver det overhovedet mening at tale om en etårsskinne i Danmark, når vi bruger så mange penge på at investere folk i mulighed for at komme videre. For hvis vi kigger på livstidsindkomst på gini, så er vi under 20. Ikke? Så det er altså et meget lige samfund. Ja, ja præcis. Man kunne jo faktisk simpelthen sat på spidsen, at vi fik mobiliseret en meget, meget stor mængde af danskere til at uddanne sig lige nu, som jo på det sigt ville være en rigtig gavnlig ting formentlig. Altså videreuddannelse ja, og sådan noget. Det, alt efter hvad man ja, vil sig til. det kan vi godt kan udfordre vi, lidt, det der. Ja, men der, det er, er. <laughs> der, er, måske en grænse for mange egyptologer, vi har brug for, men der, der, er et eller andet i det der, Man ja. man godt kunne oparbejde nogle evner måske. Lad os bare ja. antage, at det kunne være en leg. Samtidig med, at der måske var høj arbejdsløshed. I sådan en ja. periode, så ville Gini helt naturligt arbejde den gale vej i forhold til ja. den sådan mere socialistiske agenda med at få den Gini ned. Præcis. Og det er jo helt grundlæggende, nu hvis vi, jeg ved ikke, om det er for tidligt ideologisk, men det er jo en ideologisk kamp, der foregår lige nu. Det er, er lighed et mål i sig selv, Altså, det mener jeg jo ikke, det er. Jeg mener, at det, der er et mål i sig selv, er, at mennesker har så stor mulighed for at udfolde det liv, de gerne vil. Og det kræver nogle grundlæggende rettigheder. Og så kræver det også noget, noget materielt, det er rigtigt nok. Men at, at lighed skulle være et mål i sig selv, det synes jeg, man er fjollet. Og, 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 og for eksempel at gå til valg på, som Mette Frederiksen gjorde for, for i gang på, at ligheden ikke må stige, er jo skørt. Så kan man sige, at den ikke må stige over et vist niveau, måske. Altså, det kan man jo godt have. Det, det vil jeg jo have mere respekt for. Men igen, det er jo en teknokratisk, øh, underlig diskussion. Ikke? Ja, jeg har måske personligt mere den tilgang til det, at det lyder lidt som om, det afspejler den måde, du også tænker på det, at hvis man har muligheder til at kunne komme op i indtægt igennem sit liv, både med at investere og oparbejde nogle kompetencer og finde sin karrierevej osv., at man har mulighed for at udfolde til det maksimale, man evner og har lyst til så er alt godt, og så må det jo sådan set ikke gerne udfolde sig og lande i noget uligt. Men ja. det er meget vigtigt for mig, at man kan få lov til at komme på den her velstandsstige, ja. altså at man ikke bliver klippet af. Og der synes jeg, at der er rigtig mange underlige regler i Danmark, der faktisk gør det, mm. som egentlig modarbejder, at de fattige eller dem, der er nede, ja. kunne hurtigere komme fremad. Og der er skat jo selvfølgelig et meget, meget stort element i det, og den måde, det system er designet på. Men inden vi ned i alt muligt med skatteteknikker, <laughs> ja. det kommer vi helt sikkert til at snakke meget mere om, så var det bare lige sådan, vi havde sat lige anker ved Kenya, om ja. der var noget logik i det der med, hvordan ja. dynamikken er inde i kohorter, inde i ja. landet. Det var den ene ting. Og så den anden ting, det er bare lige tilbage til Danmark, fordi ja. nu snakker vi lige globalt, men hvordan ser det ud i Danmark? Her spejler vi den udvikling, eller ser det andet ud her? Ja, det gør vi jo. Altså folk har det jo bedre i dag. end de, altså der, Jeg plejer at joke og sige, der er ikke et bedre tidspunkt at være født på end i dag. Det skulle lige være i morgen. Ikke? Og det er i hvert fald så lang tid, der er vækst, så er det bedre at blive født i morgen end, end i går. Og, og, det er jo også, og det gælder både, fordi du typisk skal have en højere indkomst, men også fordi selv hvis du ikke havde en højere indkomst, så rent teknologisk, hvis der er vækst, så er du bare federe ting at købe. Altså fattige mennesker i dag kan have let adgang til ting, rige mennesker ikke kunne drømme om for 20 år siden. Hmm. Øhm, og, og, jeg vil give to konkrete eksempler, hvis jeg må. Okay. Det ene er i underholdning, det er Netflix. Jeg kunne ikke engang forestille mig Netflix, da jeg gik i gymnasiet. Og nu er det bare, at der er masser af sådan nogle streamingtjenester. 24-7. Altså da jeg var... Øhm, da jeg var barn, der var der børn en halv time om dagen, ikke? og nu er det så at se det på et bestemt tidspunkt og sådan nogle ting. Og nu kan man se tegnfilm hele tiden. Ja. Og i den anden ende, det er, jeg var, jeg var på hospitalet for noget tid siden, eller for et halvt års tid siden, så mødte jeg en sygeplejerske, som havde været sygeplejerske også i 20 år, og så spurgte jeg hende, hvad er den største forandring i dit liv? Og så tænkte jeg, nu skal jeg høre noget brok og løn og forhold og ævlerbøvl. Nej, hun tænkte over, så sagde hun, det var mange sygdomme, der er gået fra at være terminale til kroniske. Mm. Så nu siger jeg til alle patienter, hold ud. Fordi lige om lidt, så sker der sikkert noget. Og det er jo fantastisk. Ja. Det er jo helt fantastisk. Ja, det ser man jo i statistikker alle mulige steder i vores tilværelse. Øh, især lige din pointe, det her med, at man i dag med vores indkomstniveau, altså det handler jo ikke, egentlig ikke om penge og bankbogen. Det handler om, hvad man kan konvertere det her til ja. af fravær, lidelse og udfoldelsesmulighed. Ja. Og hvis man skal tage sådan en maslovspyramide, så er det jo selvrealisering i sidste mm. ende. Vi er ligesom at op imod og jo mindre lidelse vi behøver at slås med, på alle de her statistikker, siger, terminal versus kronik, spædbarnsdødelighed, levetid, alle mulige ting, så er der altså bare en rig mulighed for at udfolde sig. Et, et perspektiv på det, som jeg synes er interessant selv at bringe på bordet, det er, at du ved, en 1700-tals konge, <laughs> han har sådan set egentlig en dårligere helbredstilstand, og en dårligere livsperspektiv, og mere lidelse, og en højere spædbarnsdødelighed end hans egen børn, og øh, selvom han var den med adgang til mest muligt, så havde han ikke engang elektricitet, som vi har i dag, eller Nej. alt muligt andet. Så du lever sådan set egentlig i dag på så mange parametre, selv som den måske en middelklasse i Kenya, sætte det på spidsen bedre end en 1700-tals konge her til landet eller i Vesten. Jamen, jeg, jeg, uh, du har sagt så mange gode ting. Jeg, altså, jeg elsker det, der eksempel. Øhm, nogle gange, så er der på Venstrefløjen, så kommer der sådan nogle underlige historier frem, for eksempel, om en, øh, i middelalderen, så kunne sådan en bund have meget mere fritid og sådan noget. Jamen, hvad kan du bruge det til, hvis der ikke noget lys? Altså, du, du kunne lægge dig til at sove, ikke? Altså elektrisk lys gør os 17 gange mere effektive, og det er ikke et gode, der er svært at opnå i dag. Det har vi alle sammen, i hvert fald i Danmark, og jeg tror også, at de fleste i Kenya har det faktisk, uden jeg lige er ekspert i Kenya, men jeg, det, det tror jeg, jeg, tror, det er relativt Det er mit gengæld, eksempel ikke? i dag. Ja. <laughs> det, det havde jeg ikke lige læst så meget op på, men, men det er jo et fantastisk eksempel, og det med kongen er også et godt eksempel. Hvis man har besøgt sådan en slot, så prøv at lægge mærke til, hvor lidt privatliv de havde. Det er derfor, der er de her himmelsenge. Det er det eneste sted, de har privatliv. Alt, hvad der foregik omkring, var mennesker der skulle lave noget. Ikke? I dag, der har vi en opvaskemaskine til at vaske op for os. Vi har en ovn til at varme ting. Vi har en vaskemaskine. Vi har robotter til at slå vores græslo og sådan nogle ting. Okay. Og det er altså meget rarere, end et menneske skal gøre det for os. Ikke? Og det frigør det menneske til at leve et bedre liv. Ikke? En anden sjov lille ting, som jeg tit bruger, jeg, jeg bruger noget mundskyld, øh, Boto hedder det, som er udviklet til Louis XIV. Øh, til ham, simpelthen. Ikke? Okay. Og det kan man en dag købe for, for 65 kroner. Så for 65 kroner, igen, det vil sige, at alle mennesker kan der skal have 65 kroner, så kan du opleve en oplevelse dengang, hvor forbeholdt den rigeste, mest magtfulde konge i Europa. Ikke? Jamen, det er super spændende. Det er fantastisk. En, en anden måde at se det på er jo selvfølgelig også, at selv der findes ikke en iPhone, som du kan betale en million dollar for, mm. som er 100 gange bedre mm. end den iPhone, som alle havde adgang til. Præcis. En iPhone er et dyrt stykke elektronik, så det er jo ikke sådan, at hele verden har det, men der er altså også alt blevet produceret mange milliarder iPhones efterhånden, som er ude i folk, og smartphones generelt ja. er jo endnu endnu større tal. Så det er ikke, fordi det er uopnåelige ting, men det er bare for igen at sige, på et eller andet stadie, så er det sådan, teknologisk udvikling bliver drevet ned i lommerne på ja. alle mennesker. Ja. Er det er ikke sådan, så, ja, du, du, kan ikke være en fransk solkonge i dag, og så have adgang til en meget, meget bedre teknologi end alle andre. Nej, ja, og i dag, i dag, det kan vi jo også snakke lidt om, så kommunikerer rige mennesker måske netop på grund af det, deres rigdom på en eller anden måde, som måske er meget destruktiv. Men inden der, jeg har, jeg har et rigtig godt eksempel med iPhone. Må jeg, ja. skal, må jeg om det? Helt meget klar. konkret. Det hører jeg meget gerne. Så øh, igen for 20 år siden, der var, der, der var fladskærm lige kommet på af markedet i Danmark, og de kostede 80.000 kroner. Og hvis man hørte P1 eller læste aviser, så var der sådan nogle indlæg, der sagde, at hvis man havde råd til at købe en fladskærm, så var man fri. Man kunne godt betale nogle flere penge. Det var på baggrund af, at marginalskærmen blev sat ned under nyår og så videre. Og, og, folk var meget, meget farvet over, at folk kunne finde på at bruge 80.000 kroner på et fjernsyn. Hvilket jeg også selv personligt synes er en mærkelig præference, men whatever. Men heldigvis, så lod man folk gøre det, og så kommer de jo ned på 60.000, fordi der er trods alt flere, der vil købe til 60.000, og nu bliver der investeret i de her virksomheder. Da Fields åbnede herude for København, der var slagtilbuddet i Bilka en plasmaskærm til 40.000. Et ubrugeligt stykke teknologi i dag, men først tror I kø for det. Ikke? I dag har vi jo alle sammen fladskærm i vores lommer med smartphonen. Og det er jo fordi, vi ikke satte skatten op. Fordi vi lod folk bruge deres penge lidt tosset. Og det er jo også en anden del af det med ulighed. Det er, at når folk, nogle folk har lidt flere penge, så kan de blive det, vi i økonomien kalder forbrugspionerer. Fantastisk udtryk, ikke? Det er måske det, der ved at skrive rumfart nu, eksempelvis. Det kan være, at vi alle sammen kan komme på rumfart på et tidspunkt, fordi der rent faktisk er nogen, der, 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 hedder, der, der bruger lidt... Der, der, bruger uforholdsvis mange penge på. Altså, hvad der er den fra den ene, det ene år, er i virkeligheden det mundskyld, eller den rumrejse, vi alle sammen kommer på om x år. Det er super godt sat op. Øh, ja, udvikling i Danmark. Det er jo på mange måder de samme udtryk, vi ser. Men alligevel så føles det for mange mennesker som om, at deres private økonomi måske ikke er bedre. Mm. Og så jeg har spekuleret lidt over, om det er nogle af de her sådan, psykologiske effekter, vi måske lige var lidt inde på, sådan den opfattede relativ uh, The Joneses-effekten, kigger over på naboen, og man har sgu også en V på grill, så er jeg nok ikke så godt stillet. Mm. Eller om der rent faktisk er sådan en likviditetsting, så at man lever mere i dag fra paycheck to paycheck, eller om, om der er nogle andre elementer, man kan sige om det, fordi, ja, objektivt, det er vi jo lige defineret. Vi er jo i måske i virkeligheden det bedste, eller vi er den bedst stillede generation og det bedst stillede tidspunkt i verdenshistorien. Og i morgen, som du siger, bliver formentlig endnu bedre, eller det gør det. Det er bare et spørgsmål om, hvordan vi kigger på det, og hvornår vi lader det. Men alligevel så synes jeg, at pessimismen har fået lov til at brede sig lidt på privatøkonomiens vegne. Hvad kan man sige om det? Nu har vi jo haft nogle år med høj inflation, som jo også skyldes politikfejl primært, skal vi huske på. Og det vil sige, at det kan være svært at sidde og se, at man faktisk er millionær i mursten, Men dem kan man jo ikke spise. Og så stiger inflationen, og så er det svært at få måned til måned til at hænge sammen. Og, og det kan være, at man skal måske gå fra to ferie til, eller fra tre ferier til to ferier. Og det, det er et hårdt slag, ikke? Eller julegangen bliver lidt mindre, eller hvad det nu er. Og det er jo klart, hvis man har vendet sig til noget, så er det svært at gå derned. Det er jo forhåbentlig en midlertidig tilbagegang, ikke? Og man kan jo også vende sig og sige, så må du jo tage noget af din friværdi at bruge. Altså. Ja, helt sikkert. Jeg kommer til at tænke på, at det virker som om, at der kan opstå en form for fartblindhed mm -hmm. i bangen på et bedre udtryk, når man ligesom har en vis venstres eller forbrug i virkeligheden. Mm -hmm. ikke? Din private økonomi har en vis hastighed, og den kan du så føl øh, følge afsted. I det øjeblik, du ikke kan det helt på samme måde, så føles hver lille ændring deltaget føles ekstremt hårdt. Ja. Øh, og også en hver lille forbedring føles måske også lige til at starte med rigtig godt. Der er måske sådan noget ja, gevinst og tabs i, i spil her. Men i det omfang, at det rent faktisk føles hårdt, at noget går ned, så vil hele den her degrowth agenda, eller den type kur på økonomien, at vi skal leve simplere, at, at vi ikke skal arbejde så meget, og at der er, ja, i virkeligheden, at vi skal ned i velstandsniveauer og mm. indsigtsniveauer og sådan noget, for ligesom at passe på nogle andre hensyn. Ja. Hele den agenda vil jo i virkeligheden møde ekstrem hård psykologisk modstand hos den enkelte nede i privatøkonomien. Altså, det vil I ikke engang kunne ja, teoretisk set, eller praktisk, kunne lade sig gøre og gøre det her. Alene bare fordi at her ja. på Danmark ville. Og, og det ser stegle. vi jo. Altså se hvor mange økologiske æg de blev nødt til at omlægge til burhundsæg, altså simpelthen bare pakke om, fordi folk ikke gad betalt ekstra for det. Og det er jo ikke en kæmpe udgift, det æg vi taler om her. Ikke? Så, så, så der er en meget stor bias mod det der. Og det tror jeg vi skal være glade for, fordi de-growth er øh, dødsens farligt. Det er at slå folk ihjel. Det skal vi huske på, hvor det er. Hvert år der dør, jeg tror det er 6 millioner mennesker, af partikelforurening på verdensplan. Og det har ikke noget med global opvarmning og bilås at gøre. Det største det er, det er, fordi de stadig er så fattige, at de fyre med, med kul og for. Hvis de bliver rigere, så overlever de. Og det mm. gør de kun med vækst. Yes. Så når folk sidder sig op med degrowth og får en at lege moralsk hest, så skal vi huske på, at det, de foreslår, det er, at folk skal dø. Mm. Det er det, de siger. Og det skal ja. vi holde fuldstændig fast i. Jamen, det er jeg helt enig i, at der ligger en underliggende antihumanisme nede i den der tankegang. Ja. Øh, perfekt eksempel med, at man bruger i virkeligheden opvarmningskilder Mm. til at skabe både varme og lys i fattige lande og på fattige øh, egne, på måder, hvorpå man ikke gør det i dag. Mm. Og der er vi lidt tilbage til det her med elektricitet. Ja. Øh, det er jo klart, at når man er dårligt stillet og, og, og skal leve virkelig fra, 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 fra hånd til, til munden, munden. Ja. Øh, og dag til dag, og ikke engang paycheck til paycheck, for det får du ikke engang, så, så skal du ud og skaffe brænde udskoven. Det tager mm. noget tid. Du ja. skal simpelthen skaffe den mad, du skal have hver eneste dag. Det brænde det skaber så partikelforurening. Det koster en masse tid at gøre. Det tid går væk fra andre produktive øh, hensyn og hensyn osv. Og derfor så bliver vækstens selvfødende mekanisme, at jamen, så er det måske smartere med et lys, der er en eller anden, der specialiserer sig i at lave, i stedet for yes. at hente brænde. Mm, det koster godt nok nogle penge, men til gengæld så frigiver det til underholdning, og du rent faktisk kan se, hvad du laver om aftenen, og øger måske din produktivitetsdag med tre eller fire timer, bare ja. fordi du kommer til at have lys. Og så kommer vi videre op ad den her stige, og vi ender jo med i dag ja, nogle LED-pærer, eller hvad nu teknologien er, vi har I, i, stedet for glødepærerne, vi er kommet fra osv. Det sætter sig i mange afledte ting. og jeg vil måske bare lige nævne en meget interessant, synes jeg, og det er jagten på valer. Ja. er jo meget, meget korreleret med det her. Der har været perioder i verdenshistorien, hvor valer var meget tæt på at være uddøde simpelthen, altså en hypertroet art. Ja. Og det var jo, fordi der var ja, altså to elementer en meget, meget stor politikfejl i Rusland, hvor der planøkonomisk var bedt om at få lavet valolie ja. i en vis kvantitet. tog ikke højde for, hvad efterspørgselen var, det skulle bare laves. Så var der meget, meget stor fangst af det i en periode i verdenshistorien. Men i en længere periode i verdenshistorien, i selv de vestlige lande, selv i vores eget, så var det, ja, det hedder det, olie fra valer, tror jeg, det ja. hedder, som man brugte det til, op, til opvarmning og til lys, ja. lyskilder simpelthen. Så oljelamper på val var ja. en ting. Ja. Det gik jo selvfølgelig ud over valer. Og så var der teknologisk udvikling. Vi fik elektrificeret det her i stedet for. Og så gjorde det jo selvfølgelig, at vi ikke gjorde så stor indhugst på valer. Simpelthen. Så der var sådan en, en miljømæssig kutsnetskurve, som det ja. hedder. At jo rigere du blev, jo mere den teknologiske udvikling bragte dig frem, så kom du fra et stadie, der var sådan set, vi var ligeglade med valer, før vi skulle bruge lys. Eller før at vi havde adgang til valolie som lys. Så skulle vi bruge valer, og nu kom vi så et sted hen, hvor vi ikke skulle bruge valer alligevel. Ja. Og så kom du et bedre sted hen sammen med, med udviklingen. Og det ser man på så mange områder, men Præcis. valer er bare et rigtig godt eksempel på det. Præcis. Og, men der skal vi så også samtidig huske på, at i den fortælling, nu for at komme tilbage til et spørgsmål, vi havde før, der er der jo også nogen, der taber på kort sigt. Hvert år, der forsvinder 14 procent af alle jobs permanent i USA. Og det skal vi selvfølgelig være åbne for, fordi hvis nu er du er valfanger i den der periode, så synes du ikke, at elektrisk lys den er det fedeste, og du begynder måske at fortælle historier om, at det er også hyggeligere med sådan noget lampelys og sådan nogle ting. Du gør, hvad du kan, ikke? Yes. Et sjovt et, et eksempel, det er taxichauffører i London. Der var det sådan før i tiden, at der skulle man bruge det over på at læse op til en eksamen. Jeg tror, det er 20.000 veje, de skulle kunne i hovedet. Eller sådan. Det er helt absurd. Ja, ja, ja. Man kunne måle, deres deres hjerne simpelthen vokset af den der eksamenslæsning af det. Ikke? Så kommer der en GPS. Og nu behøver du ikke kun nogle veje i hovedet. Eller det gør du måske, hvis GPS'en der ikke virker. Men så lang tid den virker så er det jo fuldstændig tosset at bruge, tid på, at bruge et år af dit liv på at memorere veje i London. Yes. Ikke? Og det er stadigvæk et statussymbol blandt taxichauffører i London, om man kan. Og man kan, kan det, netop, og, så, er og, så sådan, og det er jo fint. Det må, der må godt være kultur og tradition En nostalgi omkring en det. Omkring. Ja, øh, men det er jo klart, at hvis man, øh, hvis man ligesom. Øh, jeg tror meget af, af, af vreden mod Uber, for eksempel derovre, var, var drevet af det. Det var fordi, det var en frustration over, at en Uber-chauffør ikke skal igennem det der. Ja. Så selvom så man er glad for traditionen og alle de der ting, så er der også noget i at sige hey, jeg betalte den her pris. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at mm. en eller anden rando ikke skal det, men, men det skal vi være glade for, fordi vi et år på at memorere veje, ja. det er altså ikke... Jeg altså, synes, det er en rigtig god point, det her. Det er jo en lille smule off-topic, men jeg vil alligevel rigtig gerne derhen, så jeg synes, det, det er en spændende snak, fordi jeg har hørt det omtalt som, at vi er i sådan en... en, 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 en udviklingshastigheden på mange områder teknologisk stiger. Mange teknologier stopper jo jobs med at være relevante. Mm. Husken eller mm. øh, den gamle dags taxichauffør, eller valfangeren. Ja. Men det er jo ikke sådan, at så vi har gader fyldt med valfanger og kuske, der stadigvæk sidder ude, og ikke har ej, nogen jobs. Ej, ej. Så der er jo en vis form for konvertering til noget andet. Ja. Men fordi vi er et sted, hvor det flytter sig så hurtigt, den her kreative destruktion, yes. som Schumpeter, han måske ville have kaldt det, eller han ville have kaldt det, den accelererer. Og så det føles på den enkelte person, som sådan en eller anden ting, okay, mit job er troet. Nu kommer AI og spiser min, mm. min skriveopgave. Hvordan i alverden skal jeg nogensinde komme rundt om det, eller noget andet, der sker men det, der jo bare konstant sker, det er, at arbejdsmængden, det vi kan foretage os med produktivt med vores tid, er jo ikke sådan en fast mængde. Nej. Der er jo helt sådan et eller andet mere, smartere, bedre, vi kan give os til. Ja. Æm, så vi kommer jo ikke til at have arbejdsløse kuske eller om lidt arbejdsløse folk, der kan skrive. Nej, præcis. Altså med, og det er jo helt sikkert rigtigt. Altså, da General Motors havde flest ansat, der var de 800.000 på verdensplanen. Uh, og uh, jeg tror, de lavede 5 uh, milliarder dollars på bunden i nu til Google er, uh, er 20.000 ansatte, der er jo 30, ikke? og det er jo ikke fordi, der render sådan uh, en masse uh, uh, General Motors bilansatte arbejdsløs rundt, men der render nok nogen rundt, og det skal vi have respekt for. Altså, på kort sigt kan udviklingen gøre ondt på enkelte personer og sådan nogle ting. Ikke? Um, og, og det skal vi selvfølgelig forsvare på uh, i den her udvikling, men på sigt er det bedre for os alle sammen, den her udvikling. Også for de mennesker, fordi det er et crappy job at være valfanger. Altså, det er sådan en helt grundlæggende dårligt job, ikke? Det er højst sådan pisse farligt, og du er væk fra din familie i lang tid, og, og, og Det er nok også lidt usympatisk. Nogle mennesker også synes, det er usympatisk, og sådan nogle ting. Ja, du har Greenpeace på nakken. Ja, ikke? Altså, det er jo et dårligt job, ikke? Mm. så det er bedre, hvis de mennesker kommer til at lave noget andet, ikke? og det synes det er, det, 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 er helt sikkert en af de bedste udviklinger, ja. Det sætter nogle krav til, at man kan måske som samfund eller lave noget politik, som der hjælper folk med hurtigt at kunne skifte skillsæt, eller ja. komme over nogle andre brancher, eller fjerne friktion på arbejdsmarkedet og sørge for, at det er effektivt, ja. at man hurtigere kan flytte stole, ikke? Ja, Og det er jo interessant, fordi hvis vi lige et kort skal tilbage til. Så der er en meget stor debat blandt økonomer omkring, øh, hvad det hedder um, Universal Basic Incoming, borgerløn på dansk. Mm -hmm. Og jeg plejede at være 100% imod, og nu er jeg sådan 60-40% imod, fordi der er faktisk nogle folk, der kommer med nogle argumenter, som jeg synes er interessante. Og et af deres argumenter er at sige, at det kan godt være de jobs, der er i fremtiden kræver visse typer af skillset, som meget få mennesker har. Og så hvad skal vi så gøre med resten? Ikke? Men hvis vi bliver så rige, så kan vi jo netop, altså, så kan vi faktisk godt have råd til at betale for, at de så ikke laver noget. Og så er det ligesom en pris for, at vi andre bliver rige og rå, så at sige. Og det kan jeg godt se et argument i. Jeg er stadig primært imod, men jeg kan godt se det. Fordi det, den måde, jeg prøver at løse det på, har været uddannelse. Og det tror jeg har fået et stykke af vejen, men jeg tror også, det har været et problem. Men lad os lige se, hvordan en er gået med uddannelse, hvis jeg må gå ja, den vej. Det er super relevant. Så for 120 år siden, der brugte en familie i Danmark en husstand, og det er en husstandsindkomst, 65 af indkomsten på mad. Ikke? 65 af indkomsten på mad, så er der ikke noget, der hedder modetøj, udlandsrejser og sådan noget. Så er man ude at arbejde. Og det vil sige, at der var ikke særlig mange, der kom i gymnasiet og andre steder. Ikke fordi de mens ikke havde evnerne, men der var ikke råd til det. De skulle ud og arbejde. Pigerne blev sendt i huset, hvor de måske blev befamlet af en eller anden klam mand. Ikke? Og, og, og drengene blev sendt ud og lægge brosten eller noget andet anden øh, frygteligt arbejdsforhold. Ikke? Øhm, og sådan var det. Øhm, nu til dags bruger vi under 10 procent af vores husstandsindkomst på mad som familie. Det er andre studerende og sådan noget. Men som familie så er det under 10 procent. Øhm, I København bruger vi sådan en år uforholdsvis stor del på, på husleje, men det, eller på, på hus, men det er noget andet. Når vi bruger under 10 procent af vores indkomst på mad, så er der råd til at sende sine børn i skole lang tid. Ikke? Og, øh, og det er jo øh, det hvad der hedder, er været, hedder, altså en fantastisk eksempel på den her vækst. Og, øh, og man kan jo da også se det, fordi over øh, ordet skole betyder jo et både på, på græsk og, og latin fritid. Så det kommer faktisk, at hvis du ikke har fritid, så har du, ikke tid, så er du ikke råd til at gå i skole. Det er det, det koster mest. Ikke? Men problemet vi er... Vi ikke fortælle vores børn, at det hænger sådan sammen. Ja, det er været skoletræt af privilegien blindhed, ikke? Og, øhm, men min point er også, det tror jeg, har fået os langt, så kender vejen. Jeg tror, der er rigtig mange, der er blevet opkvalificeret og sådan nogle ting er at gå i uddannelse. Men der er nok også nogen, hvor det ikke nødvendigvis er befordrende for hverken dem eller os. Og der tror jeg, vi har en udfordring som samfund nu. Jeg tror ikke, det giver mening at blive ved med bare at bare poste penge i uddannelse. I hvert fald ikke samtidig med, at vi sænker kravene og, og de her ting. Fordi hvad er den så egentlig værd? Øh, og, det, det, tror jeg er en fremtidig øh, ting, vi skal til at indse, øh, som, som, er meget, meget vigtig. Øh, I SU-debatten for tiden nu, øh, der er der jo rigtig mange, der siger, der, der kommer det argument op, og det får lov til at være der med, hvis jeg ikke har fået SU, så har jeg ikke fået den her uddannelse. Det er sådan et argument, jeg altid angriber. Så sådan, mm. men så var det måske en god ting, du ikke fik det nu. Så skulle du måske ikke have haft den. Altså, så skulle du måske have lavet noget andet, der var faktisk var bedre for dig og for verden og sådan nogle ting, at du skulle have taget den senere. Eller sådan noget. Altså, hvorfor er det hvorfor er det et gode, at du har fået den nødvendigvis? Ikke? Mm. Altså, Altså jeg er stor fan af en japansk sådan, visualisering af, hvad det er, man skal bruge sin tilværelse på, som har sådan fire bobler og sådan ligner et venddiagram, men ja. bare sådan en øh, farvelagt. I, jeg tror, den hedder ikigai, men jeg må man lige rette mig, hvis det er forkert. Men de fire elementer er jo selvfølgelig, at man skal lave noget, man finder interessant, mm. noget, man er god til, noget, som nogen andre har brug for, og noget, som der gør et eller andet godt for verden, tror ja. jeg præcis. Det er det ikke, altså, hvis det har en positiv effekt. Og hvis du kan finde noget, der ligesom lever op til alle fire ting, men det er lidt det, du angriber her, det er, at der er måske mange mennesker, der glemmer det her med, er det nogen, som der er nogen, der har brug for? Yes. den del skal man ikke glemme, fordi det er jo i virkeligheden sidste ende det, der skal ud og sælges på yes. arbejdsmarkedet, at man har brug for det. Og ja, nu skal jeg ikke være ond ved ægyptologer for anden gang eller podcast, men der er måske bare et limit på, hvor mange ægyptologer, der er det effektive niveau at have. Ja, jeg, kan, jeg ved det jo ikke. Altså, det kan jo også godt være, at man får noget ud af at læse ægyptologi, som så gør der god til noget andet. Ikke? Altså, det, men det skal jo ikke være et personligt ansvar, og ikke bare et spørgsmål om forbrug. Jeg tror, det er der, vi er lige nu. Vi kan, ikke, vi kan ikke forbruge os på den måde til at løse de her udfordringer, fordi det netop handler om noget andet. Kapitalisme handler jo heller ikke om grådighed. Kapitalisme handler om, at du bliver tvunget til at tænke på, hvad andre vil have. Den ene af de her bobler, du nævner. Hvis du vil have folk til at komme i din spiderklub, så bliver du nødt til at gøre det spændende at komme i spiderklubben. Hvis du vil have folk til at købe dit, øh, din burger på burgerrestaurant, så skal den smage godt, og være til en ordentlig pris, og, ja. eller hvad det nu er. Så kapitalisme er rent nok, du bliver motiveret, fordi du selv får noget ud af at hjælpe andre, men grundlæggende er det faktisk, det, for, det snyder folk til at tænke på andre. Ikke? Ja. Og der kan man godt nogle gange synes, at folk i velfærdsstaten bliver pakket ind i en form for værd, hvor de faktisk bliver ekstremt egoistiske. Ja. Og det er ikke godt. Ja, de glemmer, at de rent faktisk skal yde et eller andet den anden ja, vej for at få det ja, Det kan jeg du, også se en, en, en stor problemstilling i. Ja, du har ikke krav på løn, for eksempel. Det er der mange, der glemmer i Danmark. Du får løn, fordi at den virksomhed, du laver noget i, leverer noget, folk vil have. Ja. Altså, det, er ikke, det er ikke en ret til løn. Altså, det har jo selvfølgelig en ret i kontrakten, fordi du har en aftale med din arbejdsgiver, men virksomheden er ikke tager til for at give dig løn. Ja, så din private økonomi i sidste ende, i hvert fald i snittet i Danmark, afhænger jo af den produktivitet, vi har. Altså ja. kan vi leverer noget til nogle andre, der er nogen, der gerne vil have både indlands og udenlands. Selvfølgelig det giver en indtægt, som vi kan leve af. Så hvis vi har mange der ikke er produktive af forskellige årsager, ja. så er det jo ikke særlig godt for hele den logik i din gennemsnitsindkomst. Nej, præcis. Det synes jeg for eksempel er ting, man godt kunne have noget mere af i sådan en diskussion som sygeplejerskelønninger lønninger for eksempel. Mm. For hvis du har et ekstremt højt sygefravær fra i et fag, fordi der er dårligt arbejdsmiljø eller hvad der nu kan være årsager til det. Ja og du har besluttet dig for, at din løn skal være sådan kollektivt aftalt, at alle, uanset om de er den, der yder godt eller skidt, eller meget eller lidt, skal have det samme, ja. så ender du bare i en situation med at få en lavere og lavere, lavere løn til dem, som jo rent faktisk yder masse, og så er der et potentielt freerider-problem, og så er der jo sådan set egentlig bare en gennemsnit, der har det mere at dale i forhold til, hvad du ellers skulle gøre. Præcis, det er super interessant det her. Og det er også mærkeligt, at fagbevægelsen faktisk har lavet det ske på en eller anden måde, ikke? At de har, fordi fagbevægelsen i gamle dage på den her vækstrejs, vi talte om, var ekstremt opmærksom på freeriders. Altså en stor del af opgaven for en lokal, min egen for eksempel, Ollefar, var jo lokalformand for Dansk, øh, Dansk Arbejderforening øh, i, hvad hedder, i Nyborg, og, og der var det jo sådan, hvis der manglede en på en arbejdsplads, så gik han ned på en anden, på en, på en anden arbejdsplads og sagde, hey, I to skal lige komme med, vi skal lige væk Søren. Han har godt nok været ude og slå til Søren i går, men nu skal han altså ned arbejde her, og hvis han ikke gør det, så. Øh, og, så der var sådan en social pres, kan man sige, men der var også en kollektivt ansvar imod freeriders. Så hvis der var en, der var syg på arbejdspladsen, så, så dækkede man over med et vist grad, men man, og, man indså, at man havde et kollektivt ansvar for det, i stedet for at sige, det må bare være arbejdsgiverens problem. Fordi det er jo ikke bare arbejdsgiverens problem, det er jo det, vi glemmer. Yes. Øhm, og det bliver også kollegaens Det bliver nemlig også kollegaens problem, ikke? Det er det. Ja. Øhm, Stefan, vi snakkede jo også en lille smule til at starte med om danskernes private økonomi og den udvikling, der har været igennem. Og så kiggede vi jo lidt historisk og perspektivet til verden og kom alle mulige andre steder hen. Men det sted, vi ikke kom hen, det var i virkeligheden, hvordan kommer den til at udvikle sig? Ja. Hvordan ser fremtiden ud for danskernes private økonomi? Det er, jo, det er, jo, faktisk et valg i Danmark. Det er det, der er så fantastisk ved Danmark. Danmark har ikke sådan store naturressourcer og sådan nogle ting, men Danmark er en smuk fortælling om, at når vi vælger fornuftig politik, så bliver vi meget rige. For 200 år siden var vi næsten udslettet, og så vælger vi at gå en liberal retning, hvor vi fokuserer på ytringsfrihed, næringsfrihed, forsamlingsfrihed, de her ting her. Og så bliver vi 100 år efter de rigeste lande i verden, på baggrund af valg. Og, og den reformagenda, der reddede os fra næsten at gå konkurs for 40 år siden, er også jo et valg, vi har taget. Så vi, det gode nyhed i Danmark er, at vi kan vælge at blive rige. Det har vi bevist, at vi kan. Og jeg tror, at vi har hjulpet af mange ting, men vi er også øh, udfordret nogle ting, fordi vi tager nogle valg for tiden, som jeg tror ikke gør os særlig rige. Og grunden til, at jeg personligt var så meget op at køre over koranloven, var præcis det. En af de ting, og det er et forskningsmæssigt faktum, der har gjort os utrolig rige i Danmark, det er vores, en utrolig stor dedikation til ytringsfrihed, mm. øh, og ingens og, marie og, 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 og ytringsfriheden er presset, når man kan lave sådan noget med ting, for mærkelige grunde. Og derudover, så er, så er hvad det hedder, um, så sådan noget som smagstammeri i og i alle mulige steder, og staten kan ikke finde ud af, hvordan man bliver rige. Staten kan sætte nogle rammer for, at folk kan blive rige. Ja, rigtig god pointe. Så vi har det egentlig i vores egne hænder, ja. vi vælger som danskere, og ja. prøver at præge det i den retning. Ja. ja. ja, og vi skal huske på, jeg kan jo ikke gerne dig, at vi bliver fattigere end koranen over, og vi bliver ikke fattigere næste år, og vi bliver ikke fattigere om fem år, men måske bliver vi fattigere om 100 år. For 100 år siden, der grundlagde vi noget Nord nordisk, hvad hvis der dengang havde været en regel om, at insulin ikke måtte markedsføres, eller et eller andet den stil? Mm. Jamen, så var Novo ikke blevet grundlagt her. Og jeg tror ikke, at man kan lave en virksomhed på koranafbrændinger, men jeg ved det faktisk ikke. Mm. Men pointen er jo i virkeligheden, at det er jo 1800-tals franske økonom Bastiat, som mm. om, hvad der er set og ikke set som er relevant her. Fordi en alternativ verden uden noget Nordisk havde der været et fint Danmark, det er der sikker på. Men det har ikke været et lige så godt Danmark, Nej. som det er nu. Og hvilke novo nordiske har vi i virkeligheden lykkes med at slå ihjel mm. de sidste 50-100 år, som vi ikke ved, at vi er ja. gået glip af. Ja. Så alternativomkostningen er jo ekstremt høj ja. i alle de her ting, vi går og laver. Men vi kan godt se den her lille gevinst, vi tror, vi får kortsigtet, men vi kan ikke se, hjemmeført Bastiats pointe, de store, uforudsete alternativomkostninger, vi går glip af. Præcis. Og, øh, og nu har vi snakket lidt omkring det, der med så også, ikke? Og, og vi ser det jo også. Altså folk, der... Vi skal ikke til at snakke israel og palæstina men hvis vi bare kigger på forskellen på, på hvad der hedder GDP per capita vækst i, i gasområdet og så over for Israel, og gasområdet har aldrig fået mere nødhjælp nogen andre sted, så bør det alene fortælle en, at det, der er noget galt i det samfund. Og det er ikke kun Israels skyld. Det kan ikke kun være Israels skyld. Hvorimod Israel jo i, altså har formået at at, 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 lave et fantastisk vækstmirakel dernede. Ikke? Og, og der skal vi altså igen huske på, det er de fleste mennesker vil have det så meget bedre at foretrække at bo i et, velfungerende samfund med, med, hvad det hedder med vækst og fremgang, end et ikke velfungerende samfund. Og det er utroligt forkælet nogle gange at snakke degrowth og, og free palestine, er der sådan nogle ting, uden lige at kigge på sådan helt grundlæggende, hvor vil du helst selv bo? Jeg vil helst selv bo i et Danmark, hvor Novo findes, end i et Danmark, hvor Novo ikke findes. Ja, helt præcis. Det er en super god pointe, og måske et mere klokkerent eksempel, som lidt mindre op i tiden, men mere rent i forhold til den konflikt, som du nævner her, det er jo sådan set Nordkorea og Sydkorea. Ja. Det er jo præcis den samme sådan skillelinje mellem styreformer, som det samme folk med de samme naturressourcer, de samme forudsætninger præcis. i virkeligheden, stod det samme sted i hvert i 60, eller ja. så det blev skilt. Og øh, et fuldstændig forskellige steder. Så jeg synes, det er en rigtig god pointe, det her med, det er i vores egen hænder. Altså, ja. Fremtiden bliver god, grøn og gavmild, hvis vi lader den. Altså, ja. Vi skal simpelthen lade være med at Fumle. Ja. Og jeg tror at nogle gange, når man har det så godt, som vi jo har i Danmark, så skal man prøve at stille sig det spørgsmål, hvad land vil jeg helst bo i? Og der skal man ikke nødvendigvis svare på, der skal man ikke drømme med alle mulige ting, for vi kan drømme med alle mulige ting. Vi skal prøve at se, hvad, hvad land vil jeg helst bo i, som er realistisk? Der findes ikke løsninger, der findes kun alternativer. Og vi kan vælge nogle rigtig gode alternativer i Danmark, hvis vi vælge, men vi kan også vælge noget rigtig skidt. Vi har været statsbankrådt, vi har haft konservativ diktatur, vi har prøvet alle mulige grimme ting her også. Det kan godt gå galt. Men vi har også vist, måske som et af de klareste eksempler i verden, at hvis man vælger det rigtige, så kan man på altså et virkelig spændende grundlag i virkeligheden komme utrolig langt. Ja. Det er jo det optimistiske budskab. Det er jo, at selvom vi i Danmark har meget forskellige politiske overbevisninger rundt omkring, og der er tider, hvor at politiske overbevisning, der leder den gale retning, kommer mm. til, så rammer virkeligheden. Og når virkeligheden rammer, så er vi ikke blinde over for, at på en eller anden måde, så skifter folkestemningen, eller så gør vi faktisk noget ved det. Det er jo egentlig den positive historie ved det. Så skulle vi ende med, at vi kører for socialistisk i en periode, så ender virkeligheden med at ramme os, og så er ja. selv socialdemokratiske regeringer nødt til over en lang periode nu at sætte reformer i gang, yes. sænke skatterne og sådan noget, fordi virkeligheden har ramt dem også. Ja. Øh, og det er jo det gode ved det. Man kunne så bare springe hele den her over, og så bare stemme på liberale alliance og så gøre det første rigtigt i et hug i stedet for. Men øh, det er jo så min opgave på at opvise vælgerne om det. Så, jeg kunne godt tænke mig lige at dreje det, inden vi i hvert fald bliver færdige, dreje det hen på skat og deres ja. effekt på yes. privatøkonomien i en dansk kontekst. Ja. Altså, der er jo ikke nogen her ombord, der er i tvivl om, at skattetrykket er højt. Mm. Det har været stigende igennem i hvert fald hen over en generation cirka. Mm. Det er så stabiliseret, og så er måske endda lidt faldende nu. Men hvordan ser det ud sådan både statistisk og sådan oplevet? Der synes jeg igen, at det her er interessant, fordi hvis vi kigger faktisk helt op til, til start 80'erne, tror jeg. Når der var demonstrationer og arbejdsnedlæggelser i Danmark, så demonstrerede øh, arbejdet også for at få skatten ned. Fordi skat er jo en pris på liv. Det er det, vi skal huske på. Altså, hvis jeg skal arbejde halvdelen af min tid til fællesskabet, så skal jeg jo arbejde lidt mere for at få råd til det, jeg gerne vil udfolde mig selv med, og med de, børn, de ting, der var mine børn og så Så, og så vil man sige, at man kan være hå håb på, det der fællesskab kan noget mere, end det jeg selv kan. Det kan vi jo så stille spørgsmålstegn ved et stykke af regning, Men det er i hvert fald ikke en løsning, bare at blive ved med at kaste ting herind, fordi folk holder op med at ville arbejde på et tidspunkt, eller også vil de snyde, eller også er bare sådan, hvorfor skal de egentlig arbejde for det fællesskab helt grundlæggende? Øhm, nu har vi snakket meget om rigdom her, eller vi har snakket om fattigdom, ikke? Og det er jo fordi, ligegyldigt hvad der sker i fremtiden, så er det godt at møde den rige fattig. Det er godt at kunne have råd til at få fikset sin bil, hvis den bryder sammen. Det er godt at have, have råd til at klare en coronaepidemi med, med tossede politikere, hvis der sker sådan en, ikke? Så det er ligegyldigt, hvad niveau vi er på. Men det vi måske i, nu inden for forskning, så snakker vi mere efterhånden, så prøver vi et udtryk, der hedder human flourishing, altså menneskelig blomstning. Mm -hmm. Og det i virkeligheden handler om at sige, når vi får velstandsfremgang, så kan folk få lov til at blomstre på den måde, de vil. Og en af de udfordringer, vi står i i velfærdsstaten i dag med det høje skattetryk, og den store omfordeling og den store velfærdsstat, det er, at der er jo mange mennesker, der sidder og siger, jeg gider ikke arbejde så meget, fordi... Jeg vil egentlig hellere være, holde mere fri og være sammen med mine børn. Og det skal de jo have lov til. Altså, det, det skal de jo ikke udskammes for. Det er, jo, det er jo deres liv. Ikke? Altså, øhm, så ja, skat betyder meget. Og, øh, og jeg tror rigtig mange også... Som så bare lige anhold anholde den. Ja, ja. Så det du i virkeligheden siger, det er, at højt skattetryk træker jo beslutningskompetence ud af personen ja. og familien fra sit egen liv. Præcis. Så ender man i en situation, hvor at en bog som den her kort Dybværds bog, jeg har faktisk lige glemt titlen, det må han have en undskyld, men som hvor en af de store punkter er jo selvfølgelig at for at bevare vores velfærdssamfund, som det ser ud så bliver man nødt til at arbejde mere og mere og ja. mere og det er jo også den type reformer man ser igennem mm. meget lang tid lavet. Mm. alt muligt nudging til at folk skal arbejde mere og længere ja. for at kunne få det her til at køre rundt hamsterhjulet skal yes. blive ved med at fungere men det er en konsekvens af det høje skattetryk fordi ja. havde man ikke så højt skattetryk så kunne man meget bedre disponere over at tage en længere barsel hvis man havde lagt penge mm. til side eller bruge mere tid med sine børn på anden vis, eller jo vil nemmere kunne... Hvad folk end fint. har lyst til, lige ja. præcis. Hvad folk end har lyst til. Og, og det, det, er jo så, det er jo så vigtigt, øhm, at folk tager ansvaret på sig i deres liv, og det er jo faktisk lidt det, vi tager rigtig meget ansvar fra folk, når vi har så højt skattetryk, fordi de ikke har særlig meget valgfrihed. Og uden valgfrihed har du ikke ansvar. Det er jo ikke moralsk at betale skat, det skal vi lige huske på. Det kan godt være, at det går til nogle gode ting, men der er ikke noget moralsk i det, fordi hvem er egentlig den, der velgør, når man betaler skat? Er det mig, der betaler skatten? Er det politikeren, der bestemmer, hvad det skal gå til? Er det socialrådgiveren, der udbetaler det? Mm. Er det modtageren? Eller sådan, hvor er velgørenheden altså egentlig henne i, i det? Mm. Øh, det er der jo ikke noget af. Og skat kan gå til alle mulige ting. Ikke? Det kan gå til ting, vi synes, at, ja, vi godt kan lide, vi godt være, synes ikke sådan noget forsvar, whatever. Det kan også gå til verdensmålskonsulenter, der, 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 der smadrer fundamentet det, det, for demokrati. Ikke? Jeg, er jo enig med dig i, jeg er jo enig med dig i alt det, du siger der. Men jeg synes faktisk, man kan finde et midterpunkt i debatten, som der egentlig er interessant nok, som jeg tror, at man kun overtale rigtig mange mennesker til at kunne finde sympati for. Og det er jo sådan set egentlig, at meget af det, vi betaler skat til, er jo sådan set penge, der ryger direkte hen til os selv. Ja. Altså børnepenge er jo et eksempel, eller hvad jeg nogle gange går og får for mine børns skolegang, som jeg, jeg synes, at det egentlig bare betaler ind i en kasse for at få tilbage den anden vej. Yes. Det er jo egentlig grundlæggende fjollet, når det, vi lige sidder og snakker om, det er human flourishing, kommer ja. en lille smule med beslutningskompetence og eget ansvar. Så helt uden at det rører ved omfordeling, altså... Er der nogen, der er nødlidende, eller er de fattige, som vi på en eller anden måde har en, en politisk agenda om måske at gøre et eller andet eller hjælpe, ja, ja. og alt efter hvor man står. Den diskussion kan vi tage helt væk. Vi kunne sådan set bare være med at flytte penge fra min egen venstre hånd til min egen højre hånd, ja. og så ville min beslutningskompetence i mit liv stige min frihed vil øges, skattetrykket vil falde, og at man kunne få en højere human flourishing. Ja. På altså helt og disregard alt, hvad der handler om alle de andre ting, om hvorvidt skat er godt eller dårligt, hvem der egentlig er benefaktoren her. Ja, det er helt enig i. Det er helt enig Og vi skal også huske på, at tit så bliver fremhævet det her med omfordelingen, så det er noget, der skaber sammenhængskraft. Og det er der også elementer af, der er rigtigt nok. For eksempel, at, at, vi ikke, at det, det er primært et valg, hvis du gerne vil ligge og dø på gaden i Danmark. Ikke? Primært. Der er nok nogen, der kan komme derud, hvis man har psykiske lidelser og sådan noget, uden at vælge det. Men det er primært et valg. Så det skaber selvfølgelig noget sammenhængskraft og noget ordentlighed og sådan nogle ting. Men, men, vi skal også huske på, at efterhånden som samfundet er blevet mere globalt, vi lever længere og sådan nogle ting, så er der også kommet, vi er også kommet længere afstand mellem folk. Og derfor er ideen om den her meget homogene tilgang til, til, samfundet, som der ligger i velfærdsstaten, som jo prøver at gøre folk ens. Vi startede med at snakke om middelklassen, godt kan lide at leve som middelklassen. Det ligger i velfærdsstaten, ikke? som den er lige nu. Det er den samme løsning, du får til samme menneske lige højt hvad. Det bliver sværere og sværere at se logik i, og det kan måske også skabe splid i virkeligheden. Og det tror jeg, at politikerne helt har tænkt så meget over endnu. Hvor man har set det med indvandring, der ser man det, ikke? men også mellem danskere. Og jeg ved ikke, hvis, jeg ved, at vi er ved at slutte, men der er en anekdote, jeg godt kunne tænke mig, eller noget, godt kunne tænke mig at nævne. Så øh, mine forældre, de er været det hedder, når man besøger dem, så bliver man chokeret over, hvor meget mad der er i deres køleskab. Der er simpelthen fuldt op med mad. Og det er, ikke sådan noget, det er jo ikke sådan, de har trøfler og sådan noget. Nej, helt normalt spejlpøls fra, fra Netto og sådan nogle ting. Masser af det. Og de smider største af det ud, Om man står og tænker, hvorfor det? Det er fordi, vi lige skal huske på, at den generation er vokset op i fattigdom og sult, mange af dem. Der var ikke frikadeller til alle. Der var dage uden kød. Ikke fordi man var vegetar, men fordi der ikke var råd til kød frikadellerne blev måske lavet af skraldeben, man købte noget slagter, man så udkogte og kørte gennem kødpres og puttede masser af løg ned i. Ikke? Øh, man måtte ikke selv smøre på leverpostejsmad, fordi så smurte man for tyk lag på, og det gik ikke med hus. Altså det niveau. Så for dem er det virkelig konkret velstand, at der aldrig mangler mad. Der er altid mad nok. Så må man smide noget af det ud. Mm. Og så, vi kan stå og grine af det, der er mig. Så kommer vores børn, og de bliver opdraget med klimaskam og alle mulige ting, som også er problematisk, og noget med madspild og sådan nogle ting. Og de bliver simpelthen sure på deres bedsteforældre over alt det mad, der bliver købt. Mm. Og så står bedsteforældrene sure på de her utaknemmelige og Så det skaber en masse splid helt grundlæggende. Ja. Det er jo blevet et meme-joke i USA, at din bedstemor hun jo altid prøver at stoppe dig med mad. Ja, præcis. Og det gør hun vidderligt af ekstrem kærlighed. Og, og fordi hun også er fascineret af, at det kan lade sig gøre. Fordi det kunne ikke lade sig gøre for hendes bedste Men hendes bedstemor var ludfattig. Ikke? Mm. Øhm, og og der skal vi huske på det her, vi skal værdsætte historien, men vi skal også værdsætte, at selvfølgelig får vi også forskellige perspektiver i løbet af de her ting her. Så hvis vi ovenpå det ligger en velfærdsstat, der desperat forsøger at holde folk fast i en særlig måde at leve på, to arbejdende forældre, børn tidlig i og flere og flere begrænsede regninger, registrering af arbejdstid og delbarelse og alle mulige ting og sådan noget, så prøver vi at låse folk fast i en model, som sikkert virker for nogen, måske de fleste, men ikke for alle og det er ikke det samfund, vi ønsker. Det tror jeg ikke det er det samfund, mange egentlig ønsker, hvis de ser noget og om. De fleste vi vil jo gerne have, at andre mennesker har det godt. Og det kræver, at de har noget valgfrihed. Det synes jeg er en super god pointe. Jeg vil gerne lige perspektivere en lille smule, fordi det er jo ikke særlig mange øh, uger, skrås, der i måneder siden, at øh, top-top-skat mm. var en vigtig debat her. Og en af vores pointer for Liberale Alliance var jo, at det er en skadelig mm. skat. Det tror jeg hurtigt vi kan blive enige om. Men jeg vil gerne prøve at udpensle en lille smule på baggrund af nogle af de ting, vi har snakket om i dag. Hvorfor mm. er det en skadelig skat? Mm. Øhm, og høre dine reaktioner på det. Det kan være, at du kan perspektivere yderligere, når jeg har sagt ja. de ting, som jeg vil sige. En ting det er, at vi snakkede om det her med, at meget velhavende mennesker kan have tilladt sig at have et dekadent forbrug, mm. som så sætter sig i at blive det mundskyld, man så bruger 100 år senere, eller den rumtur, der kan blive til en turisme senere, eller hvad ved jeg. Så der er ligesom, at der er ligesom nogen, der skal være forbrugspioner tror ja, jeg var ordet, du brugte. Ja, det var det, ord, jeg brugte. Ja, alt er lige. Ja. Når man mindsker muligheden for, at nogen kan være forbrugspioner, så minsker man også en udviklingshastighed, som jo ja. selvfølgelig er noget, som der kommer alle til gavn på sigt. Så der er sådan en maskine, der går langsommere, eller går lidt mere i stå, mm. jo højere marginalskatter man har, eller jo færre velhæver man i virkeligheden mm. har, sådan set egentlig, hvis man skal sætte det på spidsen. Så top-top-skatten er ikke bare sådan en finansministeriels regnemetode skadelige ting. Det er også sådan en langsigtet, ja. lidt mere filosofisk-økonomisk skadelig ting. I høj grad. Også fordi det faktisk også giver mere magt til staten på en anden måde, netop på grund af det med at tage forbruget væk. Hvis man for eksempel godt kan lide kunst, og gerne kan lide at købe originalværker, det kræver et relativt højt frirum for de fleste mennesker. Ikke? Og hvis der er færre, der har det frirum, så har der også mindre plads til for eksempel diversitet i kunst, og så er det lige pludselig kun staten, der, kan, der har råd til at købe kunst og understøtte kunstnere, og så får staten lige pludselig monopol på det store og smukke i tilværelsen. Og det, ønske, det skal vi ikke aldrig ønske, staten har. Det, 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 der må det simpelthen være helt grundlæggende krav, og det skal være så meget forskelligt som muligt. Så det er bare et lille eksempel til, på hvordan vi simpelthen ved, ved at begrænse forbrugsrådrum for meget rige mennesker, faktisk også giver staten noget smagsdommeri. Og det er en stor udfordring. Den pointe for kunsten kan jeg overføre til noget som min egen, min egen baggrund, som handler om startups. Mm. Og i dag, ved siden af politik, så har jeg en lille investeringsselskab sammen med en, en gruppe andre med min egen type baggrund, hvor vi investerer i nye opstartsvirksomheder. Og det, der er meget, meget karakteristisk for det danske opstartsmiljø, det er, at der er ikke særlig mange mennesker, altså der er relativt mange mennesker i Danmark, der har mange penge, men der er ikke særlig mange mennesker, som der ligesom kommer op over det niveau af velstand, hvor at... Den type, det kan den forbrug som kunst måske kunne være, ja. og det point, du har, den også sætter sig i muligheden for at lave direkte angelinvesteringer investeringer ja. Typisk vil man have alle mulige andre konstruktioner omkring sig, fondsinvesteringer ja, ja. og andet. Det er den type en rigdom, vi har i Danmark meget. Det er ikke, de ikke findes, der findes angel men hvis du sammenligner med Sverige eller mm. med USA, ja, ja. så er det økosystem meget, meget mere begrænset i Danmark, desværre. Og en af grundene til det, det er præcis det her med, at det er simpelthen bare sværere at nå det velstandsniveau, mm. du har ikke. Så mange mennesker med så mange ja. penge, der skal til, før de når den type selvrealisering, der kommer via kunst eller via degadente angel-investeringer, hvis man skal være lidt fræk for at sammenligne det. Øhm, og staten har omvendt, koncentreret en form for monopol på penge mm. via blandt andet, øh, i, i dag er det jo meget koncentreret med det, der hedder IFO i dag, som tidligere Vækstfonden, for eksempel. Ja. Øhm, så den pointe er universel, ikke bare mm. for kunst. Den går også over i meget sådan konkrete ting, som handler om startups og teknologiudvikling og vækst og velstand den vej. Stefan, her i Frølunds gode nyheder, der er du jo sådan set den første gæst. Men vi har tænkt os at gøre det, at vi uddeler en Frølunds gode nyheder kaffekop efter hver eneste indtalt afsnit. Og vi kunne godt tænke os at prøve at snakke lidt om, hvem har egentlig udmærket sig med at være nogen, som har bidraget rigtig positivt til verdens fremskridt på den ene eller den anden måde. Og det er egentlig bredt funderet. Det kunne både være inden for de grønne teknologier, og det kunne være inden for alt muligt andet. Men hvem har egentlig på det seneste, synes vi, gjort et eller andet ekstraordinært godt ja. for menneskehedens fremskridt? Altså, jeg synes jo, hvis, man, øh, hvis vi skulle holde til det Danmark, så er det jo, har vi jo faktisk har vi de sidste, øh, de sidste ja, års tid jo haft et øh, øh, fire gange om ugen et nyhedsprogram, der har blot Bælte, der tager borgerlige nyheder op. Og de har været rigtig gode til også at tage nogle positive nyheder op. Mm. Så dem kunne man godt have lyst til at give det. Men nu har vi jo talt rigtig meget omkring Novo, og med al respekt for blot Bæltes store indsats, som jeg er meget stor fan af, så er vi gode og hele den her tilgang jo Altså et sindssygt fremskridt for at sige det ud. Og i dag lever folk jo længere, end de nogensinde har gjort før. Hvilket igen også er dejligt. Og de ting, folk primært dør af, mange af dem er beslægtet til fedme. Som kan være svært at komme af med af forskellige grunde. Så at lave det medicin, synes jeg er et kæmpe fremskridt. Som vil gøre, at børn kan have deres bedsteforældre og forældre i længere tid. Det vil gøre, at øh, man kan have sin partner længere, så man selv kan leve livet længere, og alle altså nogle ting. Det er jo vidunderligt. Altså det, det er sådan en ting, man et, på en skala slet ikke kan forstå det. Så selvom det måske virker lidt anonymt, så tror jeg måske, at øh, Novo burde have den. Jeg synes, det lyder som et rigtig, rigtig, rigtig godt bud. Og det er jo i virkeligheden bredere end bare filmen, for jeg læser mig jo til, jeg ved ikke, hvor videnskabeligt dokumenteret det er, men det er jo også noget, der hjælper på alkoholisme, eller ja. gamblingafhængighed, eller afhængigheder i det hele taget. Ikke? Ja. Øhm, så sindssygt værdifuldt, og måske endda meget undervurderet. Ja. Sådan nogle, et, et type middel, der vil kunne ses i Walmarts salgstal. Det ja. er sådan noget, vi er ude i her. Ja, præcis. Og som så sidder på dansk jord, som vi kan... Være nationalt stolte af. Være nationalt stolte af. Ja. ja, koppen, den skal gå til Novo for Vigovi. Det er helt sikkert. Jeg synes, at det har været sindssygt spændende snak, Jeg er sikker tak på, at måde. vi godt kunne bruge en hel weekend på bare <laughs> at diskutere ned i alle mulige emner. Og der var mange af dem, vi kunne udfolde meget mere, så... Det kunne være, at vi skulle tage en runde to en anden dag, men indtil da, så vil jeg i hvert fald bare sige tak, fordi du kom, og havde lyst til at være med her. Fedt, tak fordi jeg måtte. Det var super sjovt. Ja.